Hej og velkommen til. Her er Daniel Christensen fra mydigitalphotos.dk. Og i dag har vi fornøjelsen af at unboxe og kigge lidt nærmere på Canons nye EOS 700D. EOS 700D er afløseren for 650D, og man kan sige, der har måske været en del snak om, hvorfor der egentlig er kommet en 700D, da den på papiret umiddelbart ligner den gamle 650D ganske meget. Den har en 18 megapixel opløsning. ISO går fra 6400 til 12800. Den kan skyde 5 billeder i sekundet. Så har den en touchskærm, der kan vippe og dreje, nøjagtigt som den gamle model. Så har den 1080p video og 9 punkts autofokus. Så man kan sige, specifikationerne, som du jo også kan se hernede, er faktisk nogenlunde identisk med EOS 650D. Den kommer så med et nyt kitobjektiv, nyt 18-55. Men lad os prøve at se, hvad der er i kassen, og prøve at se, om der er nogle fysiske forskelle på det. Første, der lige umiddelbart kommer frem her, det er en CD med deres nye Power to the Next Step-koncept. Det er en CD, uden at jeg lige er 100% sikker, så er det, kunne jeg forestille mig en CD, hvor der er lidt guider til, hvordan man får mere ud af sit kamera, nøjagtigt som Canon i øjeblikket kører en stor kampagne for. Så er der et ton af manualer her på forskellige sprog. Dem, der vil fint ligge i emballagen. Så er der en skulderrem, Canon logo. Der er et USB-kabel til tilslutning til PC'en. Der er en oplader til det genopladelige batteri. Så er der et kabel til opladeren. Så er der alt efter, hvilken udgave man køber selvfølgelig. Enten bare kamerahuset, eller som i det her tilfælde, det nye 18-55 kitobjektiv. Så er der selve kamerahuset. Får vi lige det her lidt siden, så vi kan koncentrere os om kameraet. Størrelsesmæssigt så minder det utrolig meget om 650D'eren, og det er jo deres, hvad skal man sige, deres lille consumerkamera, så man kan sige, har en fornuftig størrelse til en almindelig hånd, men stadigvæk kompakt nok til, at man gider at have det med rundt. Selve finishen på kameraet er forbedret en smule, og den bliver lidt mere robust at røre ved og se på i forhold til 650D'eren. Så skærmen her om bagpå skulle også være forbedret en smule, så den er lidt mere robust og kan holde til at blive brugt lidt mere i forhold til 650D'eren. Men hvis vi lige skal have en kort gennemgang af selve kameraet, så kan man sige, at foran, der har vi selvfølgelig plads til at sætte et objektiv på. Der er noget hjælpelys her foran. Og ovenpå har vi et programhjul. Du kan vælge forskellige tilstande. Du kan skifte mellem video, tænd og sluk, dedikeret ISO-knap, knap til hjul til justering af alt efter hvilken tilstand du er i. Og bagpå forskellige knapper til betjening af kameraet. Her er en knap til skift mellem Live View og den almindelige søger. Så selvfølgelig skærmen her, som har touch. Kan vi tænde for kameraet? En touchskærm her, som kan vippes og dreje, så man kan justere den, som man gerne vil. Lukker man sådan her, så er selve skærmen beskyttet. Sådan her, så har du en helt almindelig skærm. I bunden her, selvfølgelig gevind til montering på et stativ. Plads til et genopladeligt batteri. Og i siden her, plads til et SD-kort. Det er jo sådan lige en lynhurtig gennemgang af det nye Canon EOS 700D. Der kommer naturligvis en anmeldelse på mydigitalphotos.dk inden længe. Tak fordi du så med.